har en plan. Skide godt, ikke? Ja. Lad os køre. Brug 7 heliumsballoner, en fast lokal, et reb og en nål. Kan du huske det? Ja. Kæft, du kan jo ikke passe den liste mere. Nej. Du er også ved at blive lidt fed. Egon Olsen. Meget har du putter skæbnen over det. Men her kan du altså overstregning. Du har pint og hævet og slidt i kæld. Enten accepterer du hans form, som han er, eller også må jeg bede dig forlade vores hjem. Okay. Sorry. Har du tabt din hat? Ja. De 7 heliumsballoner, rebet, en fast lokal og en nål. Ja. Jeg bliver her med dig. De har fundet den her pokal, hvor meget kan vi få for den? Hvad er nævnt? 5 milliarder. Okay, det vil vi godt. Ja, skide godt, ikke?